Det, der er så fantastisk ved at være fader for SOS Børnebyerne, er, at jeg med egne øjne har set hjælpearbejdet. Og jeg har set, at de bliver ved, og bliver ved, og bliver ved. Og det må jeg bare tage hatten af for at sige, at jeg melder mig under de faner. For de børn, som møder kærlighed, møder omsorg og empati, de kopierer det. Hvis det er det, de har lært, jamen så er det det, som de selv udøver, når de bliver voksne og store. Og så tror jeg lidt på, at det måske bliver en bedre verden.